sammen, og velkommen til den video. Jeg aner ikke lige, hvor Jannik kan blive af. Og forresten, så er Jannik min bror. Og han gør det der. Den første drik. I dag skal vi lave sammen med et eller andet. Okay, vi starter med den første. Okay, jeg rykker lige. Okay, hvad skal vi blande for en drik? Saft blandet med hvad for en aldersdrik? Vand. Appelsin faktisk kondi. Okay, hvad for en mærkelig ting skal vi have i? Chokoladeshows. Okay, jeg finder lige glas. Så imens, det er saft uden vand. Okay, jeg kommer med et glas her. Vi har kakao som den ene, saft som den anden, og så har vi fået chokoladesauce. Nej, kakao er ikke den. Vi har rykket lidt. Det er appelsin faktisk kondi. Du starter med at hælde lidt i, Jannik. Og det er fint. Så tager jeg den her. Det tror jeg ikke, det er særlig. Ikke prøv den her blanding derhjemme. Jeg tror ikke, den smager særlig godt. Så åbner jeg en lille chokoladesauce. Så man ikke det nu af. Der åbner jeg den lige. Nu. Chokoladesauce. Okay, så tager vi lige det her sugerør og blander det sammen. Smag den. Jeg rater den 5 ud af 10. Den er egentlig god i starten, men slutningen for i starten er den god nok. De her to fjerner vi lige. Og den mærkelige ting fjerner vi simpelthen også fra chokolade. Jeg spiller den bare lige herover. Lige så kan vi tage den igen, når vi tager det her noget det næste runde. Men nu så vil jeg synes, det er Janniks tur til at spille. Hvad får vi? Faktisk kondi. Den var god. Og kakao. Nej. Okay, så går vi over. Hvad for en ting skal det være? Som spidsen. Oreos! Det lyder rent faktisk ikke dumt. Det lyder ikke dumt. Vi starter, vi har kakao og faktisk kondi. Vi starter med at hælde faktisk kondi i. Ikke for meget, Jannik. Vi skal jo gemme den. Og så rører den til at spille lidt. Ej, det ser rent faktisk lidt. Og så skal vi... Så tager jeg en lille håndfuld Oreos, jeg prøver i. Og så putter jeg også den her i. Så ser vi de mærkelige 3 sugerør i. Ja, jeg skal også lige have lidt. Jeg skal lige igen. Jeg synes, det er en god nok, men det er ikke den bedste. 7 ud af 10 for mig. Ja, hvad gør du? 1 ud af 10. 8 point er den op på. Hvad giver du den? 1. Okay, den kom op på 9 point. Den første drik fører stadigvæk med 12 point, som var saft blandet med chokoladesauce og blandet med appelsin faktisk kondi. Nu skal vi til næste ting. Og der synes jeg, at vores storesøster skal have lov til at spænde. Men vi skal lige have de 2 ting væk. Men vi skal lige have sat alt frem. Nu synes jeg, at I 2 af min storesøster og min bror Jannik skal prøve at spille nu. Vi tager lige Oreos'ene væk. Og forresten, hvis I ikke har gjort det nu, så skal jeg ned og like og subscribe. For at Josefine kan ramme 100 abonnenter. Jeg tror, hun er på 90 abonnenter. Hun vil blive rigtig glad, hvis I gik ned og abonnenter. Nu skal I 2 til at få lavet den næste drik. Er vi klar? Ja, okay. Hvad får I som den første ting? Jeg er også... Den gælder jo. Den gælder ikke. Vi gør lige det her. Vand? Og så håber I 2 saft, fordi så er det bare saftevand.
Men så er det enten klisaft. Hvad er det snaps i lusten? Yes! Ej, den var god, den var mega god. Der var en Skal vi have pizza-tips eller chokoladesauce på? Ej, jeg har også sauce. Yes! Nej, det er chokoladesauce. Okay. Ej, det Hvad tror I, hvordan det smager? det ser vi. Vil I prøve de her drikke derhjemme? Eller synes I, de er alt for klamme? Saft. Nu har vi normalt saftevand, kan I se. Så det er rigtig godt. Det er rigtig godt. Normalt saftevand. Der putter vi kun meget lidt chokoladesauce i. Ellers skal vi fandt ud af, at det smagte rigtig meget. Og så det var isbis. Ja, så har vi så var stor. Åbnes den her. Har du åbnet den, så man siger? Du må ikke bande, Jannik. Bla bla. Så må vi jo til det. Jeg tror egentlig, det smager ret fint. Og det var lige den der chokoladesauce. Ja, tak. Så kan det smage så? Smager det godt, Jannik? Smager det så dejligt? Ej. Ej, men nu... Jeg synes, den smager godt. Hvad Hvad synes du, storesøster? Når slutningen, så... Nu ser vi, hvad jeg synes. Okay, hvordan siger vores storesøster, den smager? Jeg giver den en gang fra en 10 ud af 10. Den smager egentlig rigtig godt. Jeg vil give den 8. Hvor meget giver du? 1 ud af 10. Den kom op på 19 point. Hvor mange havde den anden der? Den havde 9, tror jeg. Den allerførste. Kan jeg slet ikke huske, hvor mange timer. Det tror jeg er 17. Så Ja. vi har fået en ny rekord. Ja. Den anden var 12, den Ej, første. nogen drikkespids her. Jeg tager den her. Det er dem, vi kan være hen til den anden. Faktisk. Kondi, den har vi prøvet før. Og så klipper lige kakao nu, fordi vi har haft kakao, og vi Det har vi. vidste, hvordan det smager. Vi har også haft kondi. Men kakao faktisk kondi føj. Vi har prøvet kakao faktisk kondi. Det er kun den her, vi kan vælge. De begge faktisk kondi, skal det være. Men det er der. Blandet med hvad? Nu spinner jeg lige. Med Oreos. Den Jeg vil lyder gerne have tipsene står. Eller skal vi vælge til... Det tror jeg. Okay, hvis alle Hvis de... I liker inden for 3 sekunder. sekunder, så bruger vi Kims tips. 3, 2, 1. I liked. Nu skal vi bruge pizza-tips i stedet. Jeg siger, du får den her for dig selv. God med alle smage. Kom så. Jeg giver den. Hvis I har set til det... Jeg tænker, det var det sidste. Men vi skal nok lave en par 2 af det her med. Men for næste gang, så siger vi hej. Vi ses. Og husk at like og subscribe. Nu. Jeg skal fodbold. Jeg er i en lejlighed. Er vi på en fodboldbane? Rosa. Hvad er det for en fodbold, den for?